kigger på den samlelse. Hvordan kan hun dræbe mig og dig? Ja, jeg står i en boks. Men hallo, guys. Jeg har tændt min ISO. Bare så ved det til. Bare ligesom du ved, at hun kunne flyve. Jeg er sikker på det. Ja, hun fløj med til mig. Jeg har det på video, så hvis hun har, så er hun blevet venner. Men hallo. Hvad fuck løber du? Jeg er sikker på, at hun hænger. Stop! Jeg skal ikke danse. Men du filmer bare normalt i sådan en video. Ja, og så efter, så kan man sætte den op på YouTube. Ved du ikke, hvordan en YouTube-video dur? Nej. Jeg prøver kun min mor først, men det ved jeg ikke helt. Prøv at se, hvor god jeg er til at edit, guys. Det er auto-edit. Så nu sætter jeg det fra, fordi det er fucking lort. Ja, det er så lort. Hvor fanden er Nå, ej, jeg kan ikke sætte noget for at sætte det fra, jo. Det er ret godt. Kom, jeg har... Du har ikke nogen... Jo, jeg fik en Du kan ikke dræbe en inde i fucking spawn. Er det ikke rigtigt? Jo, jeg kigger bare. Men det kan... Man kan ikke kigge, hvis du... Wow, okay. Kan man ikke? Okay. Hvor lander vi? Vi lander vel bare lige de der. Ved du overhovedet, hvad det hedder? Nej. Wow, vi lander bare lige der. Jeg ved kun, hvad det der hedder. Det er til Tilted Towers. Hvad? Det er Tilted Towers, der hvor jeg lige har markeret med. Okay. Det her Pleasant Park, bare sådan der. der. Ja, Pleasant Park. Jeg kan ikke navne. Fuck, der lander mange. Jeg troede godt, du vidste det, så jeg sagde det ikke. Nej, jeg vidste det faktisk. Vidste du seriøst ikke, det her hed Pleasant Park? Og det jeg tror, det er det andet mest populære sted i landet. Shit, der er nogen på vej. Gråsku. Der er nogen på vej. Yeah. Bazooka! Hvem kommer herind? Vi dør! Ja. Jeg har bazooka. Luk døren. Jeg har ikke nogen materiale også. Jeg holder min. Nej, det er kaboom. Nej, du bruger ikke din karbon større, mand. Nej, det tror jeg ikke. Kaboom. Død! Jeg fik ham faktisk, han blev knocket. Jeg knocker ham. Jeg dræber ham lige fuldt ud. Okay, han er død. Hvad havde han? En lortesniper? En sniper, det vil jeg da gerne have. Jamen, det er min yndlingssniper. Det bliver min. Hvorfor har han ikke... Ej, fuck, jeg kom til at skyde med en bil. Er der nogen, der prøver at tage det her? Jeg har en tag. Jeg har en midgun. Danseting, jeg kan ikke huske navn på den. Det hedder en boogiebomb. Ja. Jeg kan ikke huske det. En grå pong. Eller ikke en grå pong. Jeg har en grøn tag. Jeg har en grøn pong, og en minigun, og en epic deagle. Derovre. Jeg har bazooka! Inde på midten, der er de. Okay, jeg bruger min crossbow til at snipe dem begge to. Snaks. Jeg ved ikke, nu ved de, vi er. Ej, de ved, du er der. De er lige har skudt. Den ene har sniper. Jeg kan ikke... Yes. Jeg ved ikke, hvor det er henne. Den ene er lige bag min røv, og jeg er lige over ved dig. Jeg kan høre ham. Han er der. Boing! Og han er enten skjold, og han er død! Eller knocket. Og nu er han død! Er der nogen sniper? Hjælp mig! Nej, du skal boogiebommes. Boogiebomb! Jeg fik ham! Dans! Boing! Dans! Boing! Nej, Theo, han er low! Han er low! Skum! Yeah! Nej, de er døde! Heal mig hurtigt. Hvorhen er der en reboot-maskine? Og derovre. Menneske. Skal jeg prøve at snakke? Nej. No! Du er død 100%. Du er død. Kom så til mig! Ej, jeg er også næsten Hvorfor gik du op lige så snart jeg begyndte at dræbe dine menneskers, eller dudes, eller hvad man siger. Så begyndte du bare at gå op og gemme dig, som en eller kaber. Og så, kan hun frem nu, fordi jeg gerne vil have det var jeg troede, du græd. Nej, jeg fucking fik ham så meget, så sprøjter Theo, hjælp nu, Theo. Så står bare der,
Nå, Jamen, du spørger altså, ikke om gider hjælp. han- Haha, jeg Jamen, løber lige. hvis han ikke havde kræfter før, ikke, så ville jeg sgu da helt godt have healet dig, så ville jeg helt sikkert have klaret det, altså. Men det troede jeg ikke. Altså, det kunne vi ikke. Men han... Hvor lever han? Den var god, den der. Lige fjeset. Det er sgu ikke headshot. Headshot! Headshot. Ej, hvorfor skulle du ikke fodbold? Hvad fanden var det der? Fuck, han bygger lort. Ja, du kan ikke engang bygge bedre. Han må så sige, du han Jo, jeg bygger kan. lort. Hvad? Jo, jeg kan. Hvordan bygger man så bedre? Jeg kan sgu da ikke forklare det. Hvad er bygge en rampe i stedet for? Nå, det gør jeg. Altså, jeg ved godt, hvordan man bygger. Hold nu op. Hvad er du så, Jordan? I stedet for... Jeg bygger bedre end ham. Hvordan skulle du have bygget bedre end ham? Det gør jeg altså. Men hvordan gør man det? Jeg kan sgu da ikke forklare det, altså. Er du mongol? Nej. Men man kan jo ikke blive bedre end det der. Du kan sgu da ikke lave en helt Michelin-stjerne præsidenttrappe på under 2 sekunder, jo. Ja, det kan du heller ikke. Nej, det kan man jo heller ikke. Jeg kan bygge bedre end ham. Jeg siger ikke, jeg fucking altså, bygger, og jeg ved ikke hvad, ætte der på 1 sekund. Nej, sådan byg. Det er også det, jeg snakker om. Jeg bygger bedre end ham. Men jeg er ikke sådan den bedste. Prøv at se, du er heller ikke den bedste til at ætte. Du siger, du... Det der autodætte. Det ved jeg. Og jeg nåede ikke at se det fra. Men prøv at se, nu er du selv. Og det er du der. Eller der du der, jeg kan ikke tale med. What the fuck? Der du der. Der du der, hvad fuck? Wow. Hvor lander du? Nogle gange så kan jeg bare ikke tale, jeg ved ikke hvorfor. Ej, det er ikke en automatisk. Det er sådan noget godt ud. Der er en automat. Der er kun en, der lander her. Der er en, der lander her. Ja. Ikke i. Hvis der er en automat. Ja. Der er en automat her med mig. Hvad fuck? Okay, godt ud. Nu går jeg op og tager mine normale steder. Her er der en, og så er der lige en bag muren herhen. Der er en minigun. Jeg er allerede ved at nakke en. Er du? Ja. Den død. Nej, bro, kom her. Bro, what the fuck? Pickaxe ham. Jeg pickaxe ham. Pickaxe ham. Jeg pickaxe ham. Jeg pickaxe ham. Headshot! Headshotter han mig! Theo, kom hen til mig hurtigt. Nej, han har bare en deagle. Det er det. Ikke andet end deagle. Og så headshotter han mig i fucking luften med den bare. Et menneske tager minigun op, som ikke engang har nogen skud. Du skal ikke være bange for hans minigun, den har ikke engang nogen skud. Jeg har heller ikke nogen skud. Okay, fuck. Der er no way, jeg overlever det her. Jeg er død. Jeg er sikkert død. Jeg er helt sikker. Jeg er sikker på, at jeg dør. Ja, du ved godt, der er en på vej til døren lige nu. Tag skuden, og så skyder den nu. Her er lige oven på taget, der er der en. Lige bag dig er der en, bare så hvad. Nå, han er ikke med. What? Dræb ham. Det er ham der. Jeg kunne ikke. Fuck, han havde skulle være godt nu. Han hedder Vej. Han er en minigun, ja. Han er også level 100 eller noget. Han er over level 100. Jeg er også noget. Og lige midt, jeg tror han danser ski. Fordi han har sweat skin på, mand. Han er også en thread. Eller så er han Men jeg bare fik god. et pickaxe kæde. Og så fik jeg en anden. Men okay. Men det er som om ham den ene kan noget så bare dø. Jeg må bare skyde ham. Nej, det er magt til den her give skade. Det tror jeg til. Ej, hvad? Han har fuldt ud det der, hvad nu der hedder utrolig skin på. Han har pickaxe, når han har det der skin der. Det er lige der.
Hold nu op, nu er en flot bomber klar. Jeg filmer stadig bare sådan. Det kan man måske klippe ud eller sådan noget. Nej. Men skal jeg gider ikke master edit. Eller bruge 15 år bare på en lille video. Ligesom en eller anden edit for fucking edit style. Eller sådan noget mærkeligt lyd. Jeg fuck alle er gode, der lander her. Island, det er... Junkie Hill. Der er en, der lander her. Der er en lama. Jeg tror, du mener 4 mennesker, der lander her nu. Ja. Der er også en lama. Det er en tyk, stor lama. Så, Batman. Du må ikke hente mig. Hvorfor? For vi er i gang med igen. Okay, jeg godt nu. Nej, det havde jeg engang. Der er nogle ting til at hele med. Please, ikke hente mig. Jeg er i gang med igen. Hvad nummer ligger I? Hvad mener du? Hvor mange er der tilbage? Jeg dræber bare alle lige nu. What the fuck? Altså, han dræber alle lige nu. I er lige startet jo, mand. Please. En til død. Luk, kom ind, når jeg er færdig. Men så skal du bare, de andre har pause, Så skal du dør bare du det, lige. de andre laver, når du kommer ind. Ja. Okay, og det er det her spil. Har jeg lige dræbt alle? Jeg har dræbt virkelig bare lige alle. Så I spiller ikke sammen?